Kun 10% af Danmarks mænd har en god sædkvalitet, og det vil vi meget gerne lave om på. Der er kommet en stigende vækst i form af ultraforarbejdede fødevarer, og det kan være utrolig svært at finde rundt i. Derfor har vi udviklet en super simpel, men effektiv app kaldet Stable Reproduction. På den her app, der går du bare ind, trykker du på scan fødevarer, så scanner du en barcode, som er på alle produkter. Så giver den dig en hurtig, præcis vurdering af madvaren, og derefter en analyse af de enkelte ingredienser i madvaren. Derefter en anbefaling i form af implementering og integration i din kostplan, og hvordan det kan forbedre din sædkvalitet overall. Ja. Så kan det være, at I tænker, at det her kun er relevant for os mænd, men tværtimod, fordi at testiklerne og ens sædkvalitet bliver dannet i fosterperioden inde i ens mors mave. Det vil sige, hvis kvinden spiser meget ultraforarbejdet mad gennem fosterperioden, så kan have en decideret negativ effekt på barnets sædkvalitet gennem resten af livet. Så vil jeg lige kort forklare, hvordan vi så har lavet den her database, som vores app bruger. Og det har vi gjort ved hjælp af en undersøgelse fra Københavns Universitet, som I også kan scanne QR-koden her, hvis I vil læse mere om det. Hvor man har undersøgt, hvad forskellen ligesom er på uforarbejdet mad og ultraforarbejdet mad, hvor man har taget 43 raske mænd i 3 uger, hvor de har spist den her slags mad, og 3 uger, hvor de har spist den her slags mad. Der har de så kunne se, at de her ftalater, som er rigtig meget i ultraforarbejdet mad, som er med til at gøre maden langtidsholdbarende, det virker som antiandrogener og blokerer ligesom vores LH-receptorer i Leydig-celler, hvilket nedsætter vores testosteron. Det kan vi også se på de her skemaer, der står her, statistikker, som vi kan kigge lidt på, hvor man kan se, at testosteronen er faldet, når vi har spist ultraforarbejdet mad, og også sperm motility og spermkoncentration er også faldet. I selv samme undersøgelse havde de testet de her 43 mænd, som havde spist samme antal proteiner, kalorier og kulhydrater. Og det viser sig, at efter de her 43 dage, så havde den gruppe mænd, som havde spist ultraforarbejdet mad, de havde taget 1,4 kilo ekstra fedt på, i modsætning til dem, der havde spist uforarbejdet mad. Derudover så har uforarbejdet mad, de kan lede til diabetes, til hjertekarsygdom og endda til kræft. Så det vil sige, at uforarbejdet mad er utrolig skidt på mange punkter. Yes. Hvis I gerne vil prøve vores app, så har vi en QR-kode lige heroppe. Man skal bare scanne den. Det er en hjemmeside lige nu, men vi udvikler det til en app på et tidspunkt. Grunden til, det er rigtig interessant det her, det er fordi, vi er first movers på emnet. Og det er altså et marked, der kun bliver større og større, fordi at ultraforarbejdet mad er noget, vi spiser mere og mere af, grundet vores mere og mere travle hverdag, hvor vi simpelthen ikke har tid til at lave det her mad. Men hvis vi bare tager os tid til at lave en enkelt scanning, kan det gøre en kæmpe forskel i hele vores dagligdag. Så kort sagt er det problem, vi prøver at løse, at vi danskere simpelthen spiser for meget ultraforarbejdet mad.